Hej, velkommen til endnu et spil, foreslået af en af jer, nemlig Asger Hølund, som foreslog, at vi skulle prøve noget, der hedder Clone Tycoon 2. Og Magnus, du har prøvet det før, ikke? Ja. Hvad for en plot er dit? Det, jeg står på. Ja, jeg ved, jeg har aldrig været før, det er første gang. Jeg skal starte med at trykke her, jeg tror bare, vi skal gå i gang. Clone Machine. Okay, og Classic, okay. Så skal vi til at have nogle penge, tror jeg. Hvordan får vi penge? Okay. Hører du også den der mega awesome? Ja, jeg håber ikke, at det er noget, der giver mig problemer med mit YouTube. Fordi det er nogle gange, hvad? Skal vi se en gang. Build. Okay. Hvordan får man noget i gang, sådan så man kan... Det er ligesom om, at man næsten ikke kan få lov til... Du skal gå ind på den der dollarhus-ting. Ja, jeg skal lige have lukket ned her. Nå. Jamen, det har jeg gjort. Og så har jeg bygget en eller anden ting, jeg kunne bygge. Og fået et svær. Og det var det. Åh, jeg har 75 penge nu. Okay. Okay. Så hvor kan man se, hvor mange penge man har? Ja, jeg har 25 cash. Og jeg har 75, okay. Hvor er du hen, Magnus? Jeg er ude at slås. Nu døde jeg. Og du er ude at slås? Ja. Jeg er stadigvæk kun 75. Hvordan får jeg mit svær frem? Jeg synes, jeg har købt et svær også. Okay, hvor er mit svær? Jamen, det står for hulen over ved din væg. Min væg? Der er ikke nogen væg. Nej, men den der, hvor der står Reset Clones på. Reset Clones by Cash by Gems. Okay, jeg har penge nu. Okay, jeg skal se en gang. Og nu kan jeg bygge Clone Machine 2. Den har jeg allerede. Okay, jamen jeg synes ikke... Jeg synes ikke, jeg kan bygge så mange ting. Mine clones, de er awesome. Der er en, der står med et svær der. Så kan man købe nogle pets, og... Man skal være glad for det der musik der, tror jeg. Ingen penge overhovedet. Du har masser af penge. Ja, det kan godt være, at jeg gør noget forkert. Jeg dræbte også lige en klon selv. Okay. Mærkeligt spil, det her. I forhold til de andre... skal jeg se en gang her, hvad står der? Build. Nå! Reset clones, klik her. Edit clone. Edit clone machine 2. Hvad kan man her? Hey! Der er min klone! Han går bare ud. Hvad er det for noget? Der er en svik med her, Magnus! Der er to svik nu! Der er en til svik! Eller hvad? Nå, hele det her område er mit... det var slet ikke godt for mig. Nu kan jeg bedre forstå det. Click to equip. Jeg har et steel sword nu. Okay, man skal vælge at gå i noget, der hedder battle mode, hvis man skal have... Hvis man skal have sit svær. Okay. Og hvor klikker jeg lige på det hen? Steel sword for the win! Okay, jeg er fuldstændig tabt. Jeg tror, det handler om, at man... det er ens kloner, så går de ud i krig. Jeg tror, jeg begynder at få en idé om, hvad det handler om, det her. Jeg har bare ikke helt fundet ud af, hvordan jeg lige... Jeg har tre kloner på vej. Svig, er det dig, der... Er det den rigtige svig, der går derovre? Jeg går ind på mit plot. Jeg vil fatte minus af det her jo. Det er der ikke noget nyt i overhovedet. Lækker. Start walls. Sådan der. Det ser lækkert ud. Så kan jeg bedre se, det er mit det her. Okay, nu har jeg fået lidt væg op. Jeg har bare ikke... Jeg fik slået ind i alle mine kloner. Mine kloner, man! De slog ind i alle... Hvor er I seje, man. Sej, kloner. Men Magnus, jeg har ikke fundet ud af, hvordan man går i kamp-mode. Det er dernede... Over i din venstre der, side, jeg har fundet det nu kunne der står der save, og så lige nedenunder, ja. Og så står der battle mode. Ja, og jeg har næsten lige 400 gør godt mig, så
Okay, nu forstår jeg det. Sådan der. Der slår jeg nogen ihjel der. Sådan der. Okay, nu forstår jeg det. Så man skal egentlig have en masse kloner, og så skal man gå ud. Og jeg skal lige sikre mig, har jeg liv nok til det her. Min klon, kom. Du skal lige hjælpe mig. Sådan der. Yes. Sådan der. Så vi går til mig og se, hvor langt jeg er. Jeg har allerede mine kloner. Okay, der var rimelig mange der. Rimelig ribsvig. Jeg har mine kloner. Har du mine kloner? Mm. Jamen, jeg begynder også at have nogle penge nu. Nu skal jeg se her. Hvad kan vi købe nu? Nu skal vi have købt. Sådan, nu har jeg en wooden katana. Miner machine. Det er nok en god idé her, tænker jeg. Og jeg har faktisk penge til at købe noget mere. Måske steel sword. Ja, måske det. Det kunne være meget godt, tror jeg. Og jeg har 25 ore refinery. Det kører vi jeg også lige. Jeg har nummer 3 svær. Ja, ja. Flere mås. Mhm. Kan vi tage det? Har vi det? Har vi steel sword nu? Ja, det jeg ved det ikke rigtigt. Jo, det ligner det. Det er, men jeg skal lige se, hvad det er, der er bygget herud. Hvad sker der så her? Ah, så går du i ud af miner. Ah, lækkert, lækkert, lækkert. Okay, og sælge. Så kan man sælge noget. Super, super, super. Jeg begynder at få en idé om, hvad det her handler om. Nu vil jeg prøve at finde dig, Magnus. Åh, der er en, der flyver stadig noget. Det er helt sindssygt. Hvor er du egentlig hen, Magnus? Skal vi prøve lige at mødes? Måske. Mm. Jeg hører også, hvilket jeg hopper. Til højre. Til højre. Jeg hopper. Der, ja. Det er dig. Du er derovre. Jeg skal lige ud om alle de der kloner, der vil slå mig ihjel og alt muligt andet forfærdeligt. Jeg kommer over til dig, Magnus. Åh, giant, gigant terminal. Sådan kan man også få. Okay, så har man den giganter, der tager ud og slås for en. Du har nogen efter dig. Har jeg nogen efter mig? Åh. Oh. Det var ikke for godt, det der. Sådan der. Der er en baby efter dig, Magnus. Nej! Vi døde. Eller jeg døde. Du døde ikke, eller hvad? Nej, fordi jeg spawnede ved min plot igen. Men okay. Nu ved du, hvor jeg bor. Ja, nu ved jeg, hvor du bor. Det er super godt. Research computer kunne være fedt. Det har vi ikke penge til. Vi har faktisk ikke penge til noget som helst. Man kan selvfølgelig bruge Roblox på det her, og så på den måde få alting. Men det tror jeg ikke, jeg gider. Jeg tror faktisk, det er et meget sjovt koncept, det her. Når man først lige finder ud af, hvad det egentlig er, man skal. Og hvad skal du lave, du derop? Apple noget. Der fik jeg penge for at slå. Og det var bare en klon. Okay. Kom så, vi må hjælpe vores kloner herovre. Ej. Kom så, kloner. Til angreb. Til angreb, kloner. Til angreb. Sådan den der. Jeg skal lige se noget. Okay, der døde jeg selv igen. Jeg skal lige finde noget, fordi... Men nu har vi fået nogle penge, og det er fint. Fordi så kan vi måske lige købe noget nyt. Jeg ved ikke lige, hvad det der... Okay, og research computer, det lyder som en god idé. Og så er vi 90 tilbage, det kan vi ikke købe noget som helst for. Sådan. Jeg har okay. Baby clone machine. Okay, hvordan har du fået det så hurtigt? Du er sindssygt hurtigt. Det er fordi, jeg er rigtig god til tycoons. Ja, det må man sige. Jeg skal lige se ud, fordi der står et eller andet. Jeg skal se, kan man klikke herude? Hvad står der? Okay, det fik vi ikke ret mange penge ud af. Okay, men I skal bare mine. I skal bare mine, jer der går rundt der. Og Ja, og mine penge, de ruller ind lige nu. Ja, det kan jeg godt se. Du har mange penge i forhold til mig. Jeg skal se, hvad er det for noget, man kan bygge? Nå, det er de her healing orb tool. Hvad er det? Healing orb tool, hvor ser du det hen? Jamen, det er under, hvis man trykker på den der diamant ting der. Jeg skal lige se, kan vi noget nu? De koster Robux, mener jeg. Ja. Så skal vi egentlig bare drønne rundt og slagløse. Jeg tror bare, jeg skal ud og slagløse. Kan man kun have to af de der klonfætter der, sådan lige til at starte med? Ja, jeg har tre. Okay, jeg synes kun, jeg kan se. Okay, de slår altså rimelig hårdt. Jeg dør igen. Men jeg fik den ene. Min lille babymaskine, der er den flækker løs. Altså, hvor kan jeg købe den sidste?
Upgrade Walls. Den der lille babymaskine der, den kan anbefærdes. Nej, jeg skal ikke købe den. Nå. Ja, men det kræver 700. Jeg skal lige se, hvad kan den her? Er det noget om på den anden side? Computers. Okay. Classic pickaxe kan man købe. Durability level 3, den tror jeg lige, jeg køber. Altså, jeg synes ikke, jeg kunne købe den sidste klon ting der. Det var lidt mærkeligt. Den er ikke inde i min menu. Det er fordi, den koster 700. Så du skal først op og have. Nå, er det der, de der babyer kommer ud af? Mm. Ah, okay. Så må vi have 700. Vi må have 700. Der er en skalle en der. Ham kan vi godt lige nå at slå ihjel. Vi slår ham den skalle ihjel der. Kom så, klon. Kom så, alle mine kloner. Okay. Okay, der døde jeg selv. Det er lidt dumt, fordi jeg giver rigtig mange penge for dem, der slår mig ihjel. Så man skal faktisk lade være med at blive slået ihjel selv. Måske skal man bare have tålmodighed til, at ens kloner skaffer en pengene. Ja, dem skal du bare lade slås. Så har du ikke mange penge. Nå, men vi prøver lige at score lidt penge sammen, og så er vi tilbage om et øjeblik. Så Vi er tilbage igen, og prøv lige at se min mini-klon der. Hvor er den sød! Sviks baby! Kom så! Hvor er den sød? Apple, du er ikke sød. Okay, kom så mine kloner. Kom så alle mine kloner. Efter dem. Efter dem. De er efter mig. Åh nej. Åh, det er rip det her. Det er rip. Ah, de har mistet færden. De ved ikke, hvad de skal. Nu vil jeg lige prøve at se, om kan sælge her. Der fik vi solgt lidt. Okay, vi fik solgt lidt der. Jeg ved ikke lige, hvor meget det der ore refinery, Magnus. Det ved jeg ikke rigtig, hvor meget det giver. Måske skulle man give dem nogle bedre hakker, for det tror jeg kunne købe. Okay, du skal ikke løbe rundt herinde i min base. Har du også nogen, der løber rundt ind i din... Ej, så slår jeg mig ihjel. Ej! Har du også nogen, der løber rundt i din base, Magnus? Det er da mega flabe, det kan man ikke tillade sig. Hvis man trykker på den her, kommer du ud af banen. Mine kloner, de dræber dem. Okay, du har sejere kloner, end jeg har. Er det du prøver at fortælle mig? Chasen chill. Kan jeg købe noget? Det kan jeg nu. Sådan der. Nu har de fået... Okay, det duer ikke, det der. Gigantterminal koster 1700 moneter, mand. Det er jo helt sindssygt. Det er den, jeg er ved at spare op til lige nu. Nu har vi fået bedre svær. Det kan selvfølgelig være sværet, der også afgør det, fordi at... Ja. Hvis man går over og kigger på, hvad hedder det, startersværet, så skader det 3-5, og ja. Den der... Så hedder den 3-6. Wooden sword, ja. Der hedder den 4-7. Ja, Katana end der. Ja. Ja. Vi har opgraderet til Katana nu. Den hvordan går det så? Ja, jeg bliver mos. Jeg tror, jeg opgraderer deres... Det var ikke den, jeg skulle opgradere. Jeg går over og siger hej til dig, Svig. Det må du gerne. Jeg står herinde og friendly herinde. Sådan der. Nu har vi opgraderet deres pickaxe. Nu må vi se, om det giver noget mere herude. Jeg skal lige ned og kigge til mine minefolk. Hej, Svig. Halløj. Hej. Og det er ikke dig, der kommer der? Jo, det er mig, det her. Ej, hvorfor har du ikke noget hår på hovedet lige pludselig? Det har du heller ikke for mig. Husk, at skal. Ah, man kan hjælpe til med at mine, Magnus. Det vil nej, det hjælper ikke. Det har jeg prøvet. Jeg okay. Har også en på mig lige nu. Okay. Der kommer noget ud af det i hvert fald. Ja, så skal du herover. Jamen, det vil jeg godt. Så kan jeg gå derover, så kan jeg... Klik selv. Ja. Noget ved mig, der stod der selling 10 stone for 3 cash. Ja. Det er noget af det samme. Noget af det samme, der står hos mig. Skal vi lige se, om vi kan bygge det sidste? 245. Et spawn room. Hvis jeg gør sådan her, så attacker de mig vel ikke? Og de, du kan godt risikere, at de angriber. De ved jo ikke, at vi er friendlies.
Okay, jeg har opgraderet noget igen. Jeg aner ikke, hvad det gør. Jeg ved ikke, hvad det gør. Er det? Næ. Den gik ikke attack på mig. Gik den ikke attack på mig? Jeg kan stå her. Så kan jeg spore den. Nå. Men det er godt, det er, fordi det er sådan nogle søde kloner, jeg har. De er søde, mine kloner. De er simpelthen så søde. Mine kloner nakker folk. Okay. Se. Det kan være, det er, fordi du ikke er kommet. Hvis du ikke er combat mode, Magnus. Så tror jeg ikke, jeg er i battle mode. Nå. Det er derfor, jeg kan have mit svær. Nå ja. Pas, jeg ved det ikke. Nå, men jeg tror, det er det for i dag, venner. Man kan heldigvis gemme det, og det synes jeg er meget fedt. Så tryk på like-knappen, hvis I gerne vil se, at vi spiller noget mere af det her Big Super Tycoon 2. Jeg har ikke combat mode. Der døde musikken lige. Det tror jeg, du burde tage at blive. Så kom over mod mig, Magnus. Er du død? Nej, jeg har dem lige i hælene. Prøv at kigge bag dig. Sådan der. Okay, nu døde jeg i hvert fald også. Vi døde begge to. Rimelig rib også. Oj. Så kom mine kloner. De kom lidt for sent. Sick. Ja. Lad mig se. Giant Terminal. Den er købt nu. Okay. Men Magnus, vi stopper nu. Vi stopper for i dag. Og så lader vi lige folk bestemme, om de vil se mere herindefra. Det kan de gøre ved at trykke på like-knappen. Eventuelt skrive en kommentar. Og så vil jeg ellers bare sige, pas rigtig godt på jer selv. Og have en mega fed dag. Og så ses vi lige pludselig, ikke også? Ja. Hej hej! Hej hej!